Hvad så sammen, og velkommen til første video på min YouTube-kanal. I dag så vi har Badline, og jeg vil egentlig bare sådan snakke om, hvad der kommer til at ske på den her kanal. Og ja, der kommer for eksempel til at komme Badline, og Siren PP, og inden for et server, der hedder Turen, kommer jeg også til at optage fra. Så vi flækker ham her rimelig hårdt, sådan der. Men der kommer også ind fra en server, der hedder Turen og Badline og SamPP. Det er sådan de servers, jeg lige har nu, jeg kommer til at optage fra. Jeg ved ikke helt, om der kommer andre server, men det er en pack, jeg bruger i dag. Det er bare Tobias 500 pack, som I lige kan se her hurtigt. Tobias 500 pack. Ja, men jeg tænker bare lige sådan, lige skal nok ham her, vel? Det tror jeg ikke. Kosser. Jo, kan vi godt, tror jeg. Jeg skal bare lige få den der combo som en freestyle. Indlægger. Nej. Det var ikke så heldig. Nej, 2 minutter vand. Ja. Sådan her, så går vi bare her. Rip. Sådan der. Fin combo der. Eller der er det heldigt. Jeg helt med vand. Nej. Okay. Nej, hende blokker det hurtigt. Ja, okay, jeg snapper et gap egentlig. Okay, nu nakker vi ham. Okay, hvad er det, jeg bruger sådan lidt længere væk så? Nice. Så, ja, der kommer jo Badline, SamPP og Turen på den her kanal. Så, ja, og hvis I subscriber mig inden fra min anden kanal, som jeg ikke bruger længere, men nu bruger jeg den her, for jeg vil gerne starte på ny. Så tusind tak, fordi I gad at follow mig fra min gamle kanal med 244 subscribers. Så ja, der har jeg også lavet sådan en video med, gå ind og så til mine venner, der hedder Dream Clips. Så laver Battlefield 1, hvis I spiller det. Så ja, men det skal vi ikke snakke om nu. Så jeg tænker bare lige, at vi lige skal flække ham her også, hvis vi kunne få lov til det egentlig. Og så hvis at min spacebar lyder så lidt fuck, det er også fordi jeg har flækket den lidt. Så det er bare lidt fedt, så jeg skal snart have byttet med Black Widow. Så kommer jeg til at bytte med et eller andet lidt. Okay, så ja, vi flækker med. Okay, vi laver ham der. Så der, vi vundet alle matches indtil videre, det er fedt nok. Men denne video bliver heller ikke så lang, men jeg tænker bare, at vi tager 2 matches mere. Og det er mega fedt, at om tirsdagen, der er der jo egentlig fights herinde på, eller ikke uendelig, men man kan hele tiden spille Build USA Unranked, så jeg er rimelig heldig. Jeg håber selvfølgelig, at det kommer til onsdag. Men ja, tænk bare sådan lige, at vi går for at flække ham nu. Vi går bare ham fuld ud. Min turen, der har jeg fået YouTube selv og Rank. Så derfra kommer der snart en video. Nu flækker vi vist også. Alle begynder på spam med ballerne, det er ikke så heldigt. Så det hjælper ikke at bruge spam. Ja. Men jeg tænker bare lige, at vi tager en sidste match, så kan jeg også lige sige tusind tak, fordi I gider med i den her video. Det betyder virkelig meget, at I gider sig med på min første video på den her YouTube-kanal. Så ja, men det er jo rimelig GG, og måske kommer der egentlig også GG på P, jeg mener lige, ja. Men jeg ved det ikke helt. Måske kommer der, jeg ved det ikke helt. Og måske kommer der også andre spil, men jeg ved ikke, det er hvad det skulle være. Han tager den nu, ja. Og sådan, der går lige hans vand der, nej. Nice, sådan der røg det vand lige.
Oh shit, man, han skader. Ja, vi fik nej. Rip. Ja, nice. Men det var alt for denne video, så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med den video. Og så smid et like, subscribe, og så ses vi bare i næste video. Hej.